internet, det er jo altafgørende. I den branche her, som moderne værktøjsfabrik, der kan man ikke fremstille noget som helst andet, end man har brugt til internet. De filer, vi modtager, de 3D-tegninger og forespørgsler, vi modtager, de bliver tungere og tungere. Service, det er jo simpelthen altafgørende. Hvis netværket bryder ned her i firmaet, så kan vi faktisk ikke lave noget. Og så det er absolut nødvendigt for os, at vi så hurtigt som overhovedet muligt er op og køre igen. Så derfor har vi den serviceaftale der. De skal bare bruge os om bagfra, skal ikke? Jo, laver vi... Jeg må sige, at selve processen med at få det installeret og sådan noget, det gik simpelthen smertefri. Jamen 10 minutter efter det var sat op, der fungerede det hele. Så vi har ikke oplevet nogen nedbrud overhovedet. Så der er ikke noget med, at det står og trækker i langdrag og samtidig helt mislykkes en sending eller sådan noget. Det har vi ikke været udsat for endnu. Altså det siger egentlig bare småkage, og så er det sendt. Altså. Så det er rigtig godt. Så det hele samlet i en pakke, så kan jeg se, at vi opnår en besparelse, samtidig med, at vi får en hurtig forbindelse.